Ja, Brumman. Lad os mødes om 10 minutter. Ja, hos mig. Ja, okay. Hej, ses. Skal vi få flør? Ikke noget. Skal vi komme ud skolen? Ja, hvad skal det? Det skulle bare være 300, ikke? Jo, selvfølgelig. Ja. Du må ikke se de der penge. En dejlig video senere. Vi ses, min bror. Ses, bror, mand. Hej, Bill. Jeg vil gerne spørge, om jeg kan spørge nogle spørgsmål om dig selv. Selvfølgelig, bare kom ind. Ja, jeg kalder lige på. Bare kom ind i stuen. Afti! Politiet er her. Hvorfor? Jeg ved det ikke, jeg vil gerne tale med dig. Så Abdi sagde jeg den, at vi har set forskellige mænd kom fra hashmiljøet, kom ind i den her lejlighed. Hvem er det? Det er mine venner. Okay, og Abdi, hvis du ikke fortæller os, at, hvem de er, så kommer du i fængsel. Fortæl, hvem det er. Den ene hedder Abuka. De to andre kan ikke navne på. Ja, okay. Tak. Jeg har kun 48 timer på stationen nu. Rejs op, siger jeg. Jeg mangler min sol. Jeg er helt glad. Tryk mig på den fucking knap. Hold din kæft. Det her smidt, det er ikke godt for mig eller dig, og jeg fik aldrig min sandal tilbage.